den bredde giver mig mulighed for bedre at forstå de mekanismer, hvor jeg arbejder i dagligdagen, og forstå, hvorfor folk har en adfærd eller nogle synspunkter, de har, eller hvordan forudsige nogle ting, der kommer til at ske. Fordi man forstår de forskellige fagligheder rundt omkring i organisationen. Man kan ikke kun tale, man kan også forstå deres bevæggrunde. Og det gør jo altså, at det at forstå og navigere og planlægge sine aktiviteter og sit arbejde, bliver jo noget helt andet, når man kommer tilbage.